Mit barndomshjem, det var Æblegade nummer 4, den ene halvdel, den der vendte ind mod skolen. Ikke? Der var tre rum og et lille køkken, og vi vaskede os jo alle sammen i køkkenet i en stor balje. Og om sommeren vaskede vi os ude i gården eller over i vaskehuset, så kunne vi jo varme vand i grukilden. Vi har været 7 hjemme. Vi havde jo så godt nok gården, men den delte vi jo med en masse mennesker. Altså, hvor mange var der i det hus? Det er 1, 2, 3, 4, 5, 5 lejligheder, ikke? Og så var der et hønsehus i baggården, og så var der toppe i brostenene og lokum og helt hen indtil i begyndelsen af krigen, så fik vi så lavet træk og slip ud i gangen. Jeg er født i Svanedamsgade 13, og på første sal. Og der boede min bror Erling, og min far Karl, som var postbud, og min mor Grete, som havde været økonoma på plejehjemmet. Men var nu ansat på Karlsmindebryggeriet og gjorde rent det ude om morgenen. Og så boede vi sammen med min mormor, Gerda, som var syerske. Og vi fem boede altså i sådan en to, det har vi nok været. Nej, det har måske været en treværelseslejlighed, men ikke særlig stor. Og uden bad. Vi skulle jo op på Nørrevold skole og gå i badeanstalten, det var det op. Ellers så var det jo klatvask ude i det lille køkken og så videre. Så vi boede det, jeg havde, og der boede jeg faktisk lige før jeg tog hjemmefra. Der boede i vores gade, boede der en lokomotivfører, en formand på trælasten, der boede flere brumænd, og en bogbinder. Og så var der murmester Bjørk, og så var der jernhandler Søndergaard. Så det var sådan, jeg synes, det var ret blandet. Og så var der Vaskeri Jensens, der boede der i det store hus, i den side, der gik om. Så jeg tror sgu næsten den eneste, der var rigtig arbejdsmand, det var min far. Ja, min barndom den startede i Nørre Voldgade, hvor jeg blev født i en ejendom, som ligger over for det, vi kaldte Kinogården. Der boede jeg til jeg var 4 år, så flyttede vi i Vester Voldgade, hvor jeg faktisk havde en rigtig god barndom, og det er den periode, jeg husker mest fra min barndom, med mange legekammerater i fra Mejerigården og Vester Voldgade og ikke mindst Kongegade. Det var dengang, møderne gik hjemme. Det var yderst sjældent, at børn dengang blev afleveret i en daginstitution. Det var helt atypisk. Det mest normale, det var, at ens mor gik hjemme, og det var ens far, der tjente pengene. Min far var jo ansat hele sit liv hos kommunen. Vores familie skulle eksistere for en indtægt. Jeg er jo født på hjørnet af Prors Hjortsvej og Kystvej, hvor mine forældre boede, og hvor vi tre søskende er født alle sammen. Og hvad lavede din far? Han havde jo kafferisteri her i Nyborg. Og det var jo min bror, jeg er jo før krigen, og min søster under krigen. Vi børn der på hjørnet der ved Kystvej, der for enden af Prors Hjortsvej, helt nede ved vandet, der lavede de jo en maskingeværred og byggede ud. Det synes vi var meget spændende, altså da de byggede det, vi kunne gå og kigge på det. Og lige sådan var der jo skyttegrav fra Kystvej og så hele vejen ud til Plantagen. Vi var utrolig glade for at bo i Vester Voldgade 14 der, og ville meget gerne have købt ejendommen. Men det mislykkede så i den periode. Min farmor besluttede at bygge huset på Skovvej. Huset blev bygget med hjælp fra min morfar, min bedstefar, som var udlært murer. Og han kom hver dag med bussen fra Kerteminde og hjalp min far med at bygge huset på Skovvej. De første 5 år, jeg boede i Nyborg, der boede jeg i Stendamsgade, og min mor har været hjemmegående, ligesom så mange andre møder var, og min far, han var pressemester på Saxongården. Det var en konfektionsfabrik, hvor der blev produceret herretøj, altså habiter.
Der var jo ikke så meget i selve Stendamsgade, for der var vi 4 eller 5. Men så var der til gengæld et hav af børn hen i den bygning, der lå ved siden af Nørre Vold Skole, den der hed Tobaksfabrikken, eller hvad vi kaldte den. Der var simpelthen så mange, mange børn. Og så havde vi jo Nørre Vold Skolegård, så der var rigtig gang i fælleslejen. Altså, vi legede altid ude på gaden sommeraften, og vi spillede her lige hallo, og der blev kastet over muren og meldt krig, og alle de der gode gamle lege, hvor utrolig mange børn kunne være med. Og der blev lavet cirkusforestillinger, og jamen, der var virkelig gang i fælleslejen. For eksempel om sommeren ude der på, der var det jo fjorden, der trak, og Lindholmen specielt også. Og jeg kan da huske som børn, vi var jo altid over ved Lær Brockmann i hans have og nede ved hans vand og bro og så videre. Og det var da også der, at vi lærte at ro. Han bandt en lang snøre i båden, og så kunne vi ro, til den ikke var længere, så kunne vi skøjde tilbage. Og på den måde lærte vi børn at være ved vandet. Men jeg erindrer også, at der var krig på kniven i den indre by. Dem hen fra Slotsgade, blandt andet vores kære borgmester, Jørgen Terndrup. Og hele det slæng der omkring Jørgen Tejl, der er post, og en hel masse derfra. Og det var ikke altid, vi kunne forliges med dem, og så skulle der altså være krig. Vi piger, vi slogs ikke, så moderne var vi ikke. Men vi var så med som bisidder. Og så blev der aftalt krig, og så skulle der være krig ude på eksercerpladsen. Onsdag klokken 4 eller sådan et eller andet. Og så mødte alle ungerne i hele distriktet op. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan det gik, men jeg kan huske forberedelserne med, at vi skulle hen og have fat i alle dem der, der skulle være med. Og som sagt, alle vi tøser, vi skulle med ud og kigge på. Og så lave drengene nogle kæppe, og jeg ved ikke, om det skulle være svært, eller hvad søren det skulle være. Men så var der krig, og det var med Jørgen Terndrup og dem i spidsen. Jeg synes jo selvfølgelig, det er jordens herligste gade. Der var gamle baggårde, der var lofter, og der var kælder og små bitte haver. Og der var sprudt jo en forfærdelig bunke børn jo. Så vi havde det jo pragtfuldt. Rent ud og leget om aftenen, ikke? Og til kl. 8 om vinteren og til kl. 9 om sommeren. 24-25 børn. Der var ikke noget med at sætte noget ind foran nogle computer. Jeg synes, det var alt det sjov, vi havde, men det var også meget mærkeligt, at vi faktisk ikke var i kontakt med nogen andre gader. Altså, ikke engang Nyenstad. Det var sådan, gaderne de var sådan inddelt i små... det var ligesom et helt fremmed land. Og var der ikke nogen lege med, så søgte jeg hen på biblioteket. Det lå jo også dejligt tæt på. Og så efterhånden, som de havde lært mig at kende derhen, så fik jeg lov til at hjælpe til. Og det var jeg jo meget stolt af. Så jeg fik lov at sætte bøger på plads inde på børnebiblioteket. Og så følte man jo, at man var lidt. Også så det var også vældig sjovt. Der kan jeg huske, der var en leder, hun hed Frøken Ringkær ude for Bogense. Og hun var meget, meget flink over for mig. Det må jeg sige. Så det var skægt. Og det er meget skægt, for i dag er jeg jo skolebibliotekar. Så jeg begyndte jo på det tidligt. Vi kan sige, faktisk fra den første dag på Skovvej, det var en meget, meget lykkelig tid, både for mine forældre og for os børn også. Privilegiet med at få sit eget hus, som var en stor tilfredsstillelse for ikke mindst mine forældre, men vi kom også ud, hvor der var skov og strand.